Nå, hej så. Jamen, jeg ville tale lidt omkring altså det med arketyper og kraftdyr og forskellige guder og gudinder fra forskellige kulturer. Altså det er jo sådan, at de forskellige arketyper også er, hvad kan man sige, koncentrationen af nogle bestemte menneskelige kvaliteter eller ressourcer, altså hvor det ligesom er udspillet i sin mest ypperlige essens. Og det er jo så også sådan med kraftdyr. Altså der er mange, der tror, at vi har det samme kraftdyr, eller de tre samme kraftdyr, eller sådan, hvad kan man sige, gennem hele den her inkarnation. Men det er faktisk sådan, at kraftdyr, de skifter alt efter, hvad for nogle situationer vi står i vores liv. Så vi ligesom kan få de fornødne ressourcer. Og der er måske nok nogle bestemte, som er med os i størstedelen af vores inkarnation, fordi den repræsenterer, svarer fint med de ting, som vi skal, skal udleve i forhold til vores karma i den her inkarnation. Ja, og så det med de her forskellige guder og gudinder fra forskellige kulturer, om det er hinduistisk kultur, eller om det er græsk, eller de romerske guder og gudinder, eller keltiske, eller nordiske. Det er jo også, altså det er nogle sådan menneskelige arketyper, som repræsenterer, som sagt, nogle bestemte menneskelige ressourcer og kvaliteter i dens mest rene og ypperlige essens. Og specielt til de indiske guder, der er der jo også tilknyttet et kraftdyr, som man ligesom siger, at det er den, hvad kan man sige, den ressource, som det er den kraft, de rider på. Og det svarer jo meget fint i forhold til det der med, at der er bestemte kraftdyr, der intensiverer og aktiverer forskellige ressourcer i ens liv. Og jeg har selv for eksempel kunne mærke, at der har været forskellige kraftdyr omkring mig i forskellige perioder, alt efter hvad jeg har skulle ligesom, hvad kan man sige, altså manifestere kraft til at klare. Nogle gange så er det bjørneenergien, nogle gange er det kan det være løveenergien, ulveenergien, ørneenergien eller drageenergien. Ja. Og selvfølgelig så i forhold til med, hvordan de her forskellige guder og gudinder er tilknyttet forskellige chakraer og forskellige elementer, hænger også sammen med, at de forskellige chakraer repræsenterer forskellige livsområder. Og de her forskellige gudinder og guder, de repræsenterer også nogle bestemte livsområder, og også tilknyttet nogle af de forskellige elementer. Så når man arbejder med, arbejder jeg jo hovedsageligt med de indiske guder og gudinder, fordi det er ligesom faldet mest nærliggende i mit liv, fordi jeg har haft denne her langvarige romance med den her indiske mand, der nu er sådan en hellig mand. Og nu er det så, at det er stadigvæk romantisk, men vi har mere sådan et venskab. Og selvfølgelig med en masse bøvlerier, der nu med de her soulmates, man kan have. Men også med meget lærdom og meget, hvad kan man sige, der er givet meget visdom og indblik i alle mulige forskellige væsentlige ting for mig i min inkarnation her. Ja, men som sagt, når man arbejder med de indiske guder og gudinder, så er der jo tilknyttet både noget, der hedder yatraer,
og noget, der hedder mantra, eller mantraer. Hvor de her yatraer, det er nogle bestemte geometriske figurer, som når man mediterer på dem, eller laver ofringer med dem, så bliver den essens, som guden eller gudinden, der igen er en arketypisk kvalitet tilknyttet et bestemt chakra, bliver aktiveret og bliver styrket. Og det er det samme med, altså også med mantraer, hvor det er jo en bestemt lydfrekvens, der går ind og aktiverer og styrker altså chakraet, som, hvad kan man sige, er ligesom roden for, at denne her kraft, kvalitet i ens liv blomstrer. Så når man arbejder med mantraer, så styrker man og opelsker de ressourcer i en selv. Og hvis man er sådan meget troende hinduist, så mener de jo, at, hvad kan man sige, at når man siger det her mantra, så magnetiserer man sin aura, så man tiltrækker den her deity. Men min personlige tro er, altså netop fordi det er nogle arketypiske kvaliteter og elementer. Det kan selvfølgelig godt være, at der har været nogle rumvæsener, som har givet inspiration til forskellige af de indiske guder, hvad jeg er ret sikker på, fordi der også er steder i de vediske skrifter, hvor der er beskrevet, at de her guder kom fra himlen, og de kom med noget, som altså sådan meget klart har været sådan UFO'er. Så ja, det var lige lidt herfra tænkehjørnet. Hej.